på reparat. Okay, den så ikke helt så meget fra som ude på banen. Det gode er, det går fremad. Sofia, hvis du glemmer programmet, bliver sur. Sofia, det bliver det værste kommentatorsport, du nogensinde har oplevet i din ridekarriere. Det var for hesten af. Det er de mest nederen mennesker, der står hernede, ikke? Godt over det. Hvad skal du ikke sagt? Nå, nej. Nu vil jeg galopere, nu vil jeg galopere, nu vil jeg galopere. Jeg ved, hvor fritterne er lige nu, i sådan i halsniveau. Jeg tror, de er meget tæt på at ryge op. Jeg synes, Åse er utrolig koncentreret. Ja, jeg synes faktisk, at Åse tager det rigtig pænt. Ja. Nu bliver han befyret ud følelsedyr, han er blevet hjemme. Ja, det tror jeg også. Følelse får faktisk aldrig lov til at komme med mere. Sådan der, jo. Det udløser lige tal, det der dårligt. Søntallet. Lige tal rundt. Grete, hun har altså fortælle mig om, at brudderstolen er med i sidste spillet dårligt. Det var det, jeg tænkte. Nå. Det er noget nyt, den er startet på, fordi det gjorde den ikke sidst, jeg så den. Nej, kan den desværre godt. Halløj. Liv. Den er jo Yp. Rid, Sofia, rid. Og kan ikke tage højre ud til den ene side, så prøver jeg sgu den anden. Sådan der. Tag nu venstre galoppen. Tag nu venstre galoppen. Please. Nu trækker jeg igen. Det bliver meget værd med højgloppen her ved hjørnet med det. Nej, jeg har lært, hvordan man skal gøre. Sofia. Sofia, tror jeg. Ikke vælte, ikke vælte. Det er jo ikke ved en køre, vel? Så havde vi ligget der. Kan den noget changere, jeg tror? Nej. Det går i travlt. Det kan godt være, den tog det selv. Det virkede. Den kom jeg højere op. Jeg tror, den er lidt stærk lige nu. OK lige. Husk nu din volte. Mm. Det kunne Isabel godt lide, det der, tror jeg. Nej, det er jo dejligt. Det er lidt hyggeligt. Mere af det. Hun har ret, hun sidder bedre, den sådan der. Ja. Brems. Woohoo!